er der måske en af jer, der vil forklare Roman kort? Husk det der. Du må gerne bare sådan. Det er tre stykker. Mila? Jeg har også skrevet her. Den største får selve møllen, og den anden tror jeg får hende, og så den yngste søn får Okay. og så er det kan tale, og den går med støvler, og så kommer de ud på eventyr sammen med en masse mærkelige mennesker, og så Kan du se sammen med noget, eller er det stadig sådan lidt svært at finde ud af? Det er også på en eller anden måde, som også sker lidt her. Men i den her, der er det meget som men der er stadig der var en der som havde 3 lige præcis. Det siger den anden, der siger sig. Det skal også i byggestøvle kat. Der var engang en møllemester, der havde 3. Så det der med, ja, lige præcis det handler om, Roman, det er, at der er nogle ord, der selv gør igen i historien, og på den måde, så kommer de andre til at tænke på den historie. Det er også sådan en træk, fordi jeg synes, vi skal gå videre til nummer 2 opgave.